Skal vi lige ind og se. Tak. Hej, velkommen til min video. Nu skal vi lige ind og se julemanden. Hej, har du taget det? Ja, du har fandme ikke taget et billede af det her. Laura, havde du lige besøg af julemanden? Hvad? Måske. Jeg ved ikke, om det er en ny slags elemorant type, der er kommet. Hvad laver du egentlig? Lad os lige se her. Hvad er det, vi mangler? Det var en tårt, det er sikkert. Nå. Hvor er din fidgets henne? Jamen, i mig fidget. Det er kun den der. Og så fjerner det jo. Hvad? Der er vi har rigtig mange af de her ting og sager. Og gode kager. Eller hvad skal vi sige? Og hvad har du også fået i dag? Nyt tøj. Nu kan Laura godt holde sommerferie med sommertøj på. Hvad har du fået? Er der mere? Har du ikke nogen flere af de der? Bedt der nogen? De her to. Kommer næste pakke ikke snart? Har du fået sådan to? Og så har du den her slange. Hest. Og så har jeg de her to. Så har jeg også nogle andre. Nogle oppe i stuen. Har du fået hikhak? Og den her, der var selvlysende i mørke. De er nu søde. Bitte pip går jeg herne. Det er just ved den dag, vi kom hjem fra skole. Jeg har fået dem. Ja. Og så har du sådan en der. En halv fisk. Havfru. Og Laune for hikke. Det var bare ikke kommet. Du er din far, han overraskede dig som julemand. Så har hun også en her med en masse farver. Regnbue. Hvad så, vi skal sige? Den anden er derovre bag ved den der blå. Den her? Blå grønne. Eller blå lille hedder det. Ja, og så har du hjertet her også. Laven faktisk vil have rigtig mange fidgets. Det er ikke så let endda. Min yndling ser denne her. Nej. Så kan du lige tage din sko derovre, så kan vi også lige se dem. Nu har hun nemlig også fået nye sko. Hun er så forkælet, den der pigebarn. Se, nu hænger den deroppe i luften. Vil du prøve igen? Smokey! Willy! Boing! Det går ikke. Kan du vise skoene? Så kom. Jeg var lige ved at tro, at du skal have den. Der fik hun lige en ny sko her den anden dag også. Hun er lidt for kælig end Laura, hva'? Du fik det over. Og Rally. Ja. Rasmus, han har bare ødelagt hans nye sko, men det er jo ikke nok ved, fordi... Yes, du skal jo ikke særlig meget ødelagt. Fordi han lige skulle lege stunt her i weekenden. Men det kan vi nok se en video om senere, hvorfor at han skulle lege stunt, og hvad han ligner nu. I dag i skolen har jeg også været ved at få skudt min fod af min bold. Fordi i en situation, så var det, at vi spillede fodbold, fordi vi havde fået frikvitter. Så var det, at vi ikke var til at skyde, så var det, at... Jeg var ved at skyde min fod af. Det var ikke smart.
Lige vi spillede mur. Ja. Og så havde du fået en kjole. Nu kom her hen for jer. Jeg skal bare lige hurtigt. Så hun er lidt forkælet, og så har hun også fået nogle shorts, men de er lige i stuen. Jeg kan også ikke gang få på. Og så har hun fået en nederdel. Den hænger vist derovre, det er nederdel. Og hun har fået to. Ja. Så du bliver så smart her i sommerferien, når I skuer. Ja, i morgen skal Laura jo til fødselsdag, så der skal hun også se smart ud. Jeg har bare ikke kjole på en dag. Den uge har jeg bestemt. Hvad siger du? Ja, det er der slet ikke behøves at have kjole på i morgen. Jeg glæder bare ikke, at jeg kan have det. Ja, det bliver også godt værre. Skal du lige have skurhandsker om på? Jeg fandt dem lige derovre. Have handskerne, som Laura har med i skole om vandet torsdag. Ja. Fordi de cykler i skolen ud til sådan nogle urter herovre, og de har... Vi cykler ikke i skole. Ja, vi cykler du. Jamen, du sagde, at vi cykler i skole. Ja, vi cykler i skole, nu er det sådan nogle urter herovre. Hvad har I indtaget ude i urtehavnen? Ullerødder... Kan jeg ikke huske mere. Ærter? Ja. Og salat? Jeg er ikke helt sikker, om vi har ærter der i. Radiser? Jo, vi har ærter. Radiser, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke huske. Ja. Nej! Ja, nu trillede den væk. Prøv at se, Laura, hun er lidt en slikmule herinde. Hun gemmer lidt på tipsposeren og sådan. Jeg skal lige have smidt ud. Smokey! Nå, nu har vi slået videoen af. Og så må vi se, om vi laver en her. Rasmus, han er ikke lige hjemme lige nu. Men han kommer, hvis han skal have aftensmad. Så må vi jo se, om vi lige kan lave en bitte video med hans upser her i weekenden. Okay, jeg synes det. Så nu er vi slut videoen af, og husk nu at like og abonnere, så bliver vi så glade. Ikke også, Laura? Ja. Moin, vi er strøgen. Moin, vi er strøgen.